Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra Casiot. Her er vi fat i en super god model, den gode model med knapperne på siden og på kilehælen. Den er lavet i armegrøn ruskin, og selv knapperne er også blevet belagt med ruskin. Kilehælen er egentlig relativt høj, men den er ret nem at gå på, du har støtte hele vejen under. Så har den de her lækre bløde såler. Så der er ruskin indvendig, og der er meget blød padding nedunder. Den kan reguleres med velcro på begge remme, både her foran og op ved vristen, så den passer nærmest alle typer bredde af fødderne. God idé at imprænere en indenbro med en god imprænering til ruskin, og så jævnligt give den noget ruskins opfrisker, som beholder den her flotte grønne farve. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.